Den 3. til 5. november 2006 besøgte det omrejsende og populære kunstmesse DK Aarhus for første gang. Fredag kl. 12 var ridehuset fyldt til randen med alverdens kunst. Jamen, på den her kunstmesse kan man se 50 vidt forskellige kunstnere. Der er unge, talentfulde, sprudlende kunstnere, der er de garvede kunstnere, og så er der Aarhus lokale kunstnere, men rent faktisk så kommer kunstnerne fra hele Danmark af og har vidt forskellige udtryk. Så der er noget for enhver smag, vil jeg sige. Altså på den her messe, der kommer der jo rigtig mange mennesker. Der kommer måske 5.000 mennesker over en weekend. På et galleri kan der måske komme 1.000 på en hel måned. Så det er en god måde at blive set af rigtig mange på kort tid. Og så hvis det ikke er ens lokalområde, så får man jo en stor synlighed og eksponering. Folk lægger mærke til en, og ja, det kan være, at de ikke lige køber noget første gang, men så tager de ens hjemmeside og visitkort, og så har de en i bevidstheden. Jamen, jeg synes, det virker meget godt, fordi at folk kan komme ud og se alle mulige forskellige stilarter og ligesom få pejle sig ind på, hvad det er for en type kunst, de interesserer sig mest for. Og det er jo vigtigt. Frem for, og det er jo et samlingspunkt for mange mennesker, frem for hvis man bare holder en separat udstilling. Så der kommer mange flere forskellige mennesker til sådan en udstilling som det her. Det er et godt alternativ til at sælge gennem galleri, fordi her kommer man selv ud og får vist sine billeder og snakket med kunder, potentielle kunder, og får lidt kritik på billederne. Hvis du bare har dem hængende ved et galleri, så ved man ikke andet, end hvad galleristen måske siger til en. Kunstmesse DK er en event med 50 specielt udvalgte kunstnere, som hver giver deres bud på, hvad kunst er anno 2006. Det er meget forskelligt. Altså, der er jo mange, som har en stor interesse i kunst, og som kommer for at kigge og blive inspireret. Der er også mange, som er på udkig efter noget unikt til deres bolig, altså noget, som ingen andre har. Og måske er der nogen, der er gået længe og ikke rigtig har kunne finde ud af, hvad skal vi egentlig købe. Og så er det en god mulighed at komme her, fordi der er så meget at vælge mellem, men stadig er det samlet på et relativt lille sted. Så hvis man ikke rigtig ved, hvad man går efter, så kan man jo få et indblik i, hvad er der at vælge mellem. Så der er rigtig mange, som måske gerne vil komme og købe, men som er lidt tøvende. Men så får de jo kunstnernes hjemmesider også. Det er nok individuelt, hvor meget man får solgt på sådan en messe her. Nogle sælger rigtig godt, og andre sælger ingen skid, og det er forskelligt jo. Det er jo tit sådan med kunst, at folk skal lige hjem og lige fordøje det, de ser, specielt på sådan en messe her, hvor der er rigtig mange indtryk. Så skal folk lige hjem og tænke over det natten over, og så er det specielt om søndagen, at folk tager tegnebogen op af lommen og kommer ud og siger, at det vil vi have. Jeg har faktisk været overrasket over, hvor mange spændende ting der er. Jeg synes, at det er rigtig godt meget af det. Jeg troede egentlig, jeg var bare for at se, men jeg tror, det ender med, at jeg bruger nogle penge i dag. Mest af alt går jeg nok rundt bare og summer lidt. Men det kan da være, at der er nogen, man vender tilbage til, og synes var så interessant, at man selv må investere også som udøvende kunstner. I gamle dage, der var det jo noget med, at det kun var ekstremt rige mennesker, som havde kunst og som interesserede sig for kunst. Men i dag er det jo lige så snart, at folk bliver færdige med at studere og kommer ud og få et job, hvor de begynder at tjene penge og hus eller lejlighed, så vil folk gerne have skiftet plakaterne ud med noget rigtig kunst.